Den residuale velfærdsmodel. Residual betyder tilbageblivende eller resterende, og det der karakteriserer den residuale velfærdsmodel er, at markedet anses for at være de bedste fordelingsmekanisme af samfundets goder. Altså det vil sige, at de der er ihærdige og initiativrige, og dermed de sikrer de gode forhold, og det er op til ens egen vilje og evner til at få dele i goderne i samfundet. Altså det som man siger i USA, enhver er sin egen lykkesmed. Statens rolle. Staten har en beskeden rolle, der ydes kun støtte til de, der er stillet dårligst. Det vil sige kun de, som ikke kan sikre sig velfærd gennem private forsikringer, kan regne med offentlige midler, og derfor har det fået navnet residual model. Fordele. Hvis man er et godt fungerende og har et job, har mulighed for sygeforsikring og lignende, er man utrolig godt stillet. Og som for eksempel i USA, hvor man har de dygtigste lærere ved hånden, hvis uheldet er ude. Det er en billig velfærdsmodel for staten. Ulemper. Alle er ikke dækket af de dygtigste lærere, og man er afhængig af de penge. Det vil sige, at pengene afgør, hvor godt man er stillet i samfundet. Det er en ulige fordeling af goder. Forskellen mellem rig og fattig er stor. Dette er en oversigt, der viser de 3 forskellige velfærdsmodeller. Den viser det primære formål, dækningsgrupper og roller i samfundet. Det kan være problematisk, at det kræver akut nød for at være dækket af staten. Så man har ikke noget offentligt sikkerhedsnet, hvis uheldet er ude, ligesom i Danmark. Men man er derfor meget afhængig af penge og forsikring, som dækker, hvis man har mistet sit job eller hvis man mister sit hjem. Men mest af alt er man jo meget afhængig af sig selv. Det vil sige, hvis man er socialt dårligt stillet eller har andre problemer, som kan forhindre en i at ændre sin situation, eller det at flytte sig opad i samfundet, så er man ude på bare bund. Ja. Social mobilitet er derfor svært med sådan en velfærdsmodel. I forhold til justering af velfærdsmodellen i Danmark, om det er nødvendigt, der er vi nok nået frem til, at det burde den sikkert, men det er nok svært at få folk til at acceptere en brugerbetaling hos lægen, og så stadig betale det samme i skat. Og jeg tror også, der vil være en uenighed om, at danske borgere vil føle, at de får mindre for deres skattekroner.